sådan set top dollar. Får man, man har brug for. Man kan både få mad og slik og sodavand og juice og kakao, hvis det er det, man har. Vand, masser af god salat. Men der er også en masse nye mennesker at kende i den nye klasse, man kommer i, og også på tværs af klasserne. Fagene er også generelt rigtig gode, synes jeg. Der er mange gode muligheder rent sprogligt, både med ture både til Australien og Kina og USA, hvis det er det, man har lyst til. For uden studieturene. Det